Yo, boys, og velkommen tilbage til endnu en omgang klokken 14 for sig i dag med en noget speciel en af slagsen, fordi det er nemlig i dag, at series nummer 2, det starter. Jeg sætter lige kameraet her, hvor vi plejer at have den, og det her, det er altså en juleserie, som I nok kan se, så er den første ting, du kan få i hele seriesen, det er altså den her gingerbread outfit for 120 points, og for 200 points, altså noget mere den her gang, end det var i season 1, der kan vi altså få en Aventador, en Lamborghini. Og den her gang, der er vi altså startet ud på sommer, vil jeg tro. Jep, den er lige startet i dag, så det er dugfrisk content. Her kan vi få en Mercedes AMG E63, og vi kan få en Maserati, meget gammel bil. Lidt senere i ugerne her, der kan vi få en Koenigsegg, vi kan få en anden bil, vi har i forvejen, så det bliver nok lidt en kedelig sæson, for dem har vi altså begge to i forvejen. Så kan vi få fat i en Ferrari 599, den har vi ikke, og en Maus, den har vi heller ikke. Og så er der til sidst, der er altså en Gallardo Spider, endnu en Lamborghini, og der kommer også til at komme en eller anden form for noget. Det minder egentlig lidt om sådan noget, hvad hedder det, The Simpsons fra fremtiden, agtig halløj. Der kommer der sidst. Men lad os lige hurtigt prøve at kigge, hvad der er forskellige challenges den her gang. Se om der er noget, der har ændret sig. Se hvad der for eksempel også kunne være i den her Forza Point Shop. Fordi I kender den. Vi skal jo bruge alle bilerne. I kan se her, der er altså 4 biler i Forza Point Shoppen nu. Men altså, vi har også 3 af dem. Owned ud for den her. Owned. Men den her nede, den har vi altså ikke. Så det er de første purchase, altså gift. Ej, er den crazy eller hvad? Purchase for myself, selvfølgelig. Det er de første 300 points, der i hvert fald lige ryger på den. Derudover så er der jo altid sådan en lidt gennemgående challenge, som man skal have fat i, og det er altså på den her Nissan 240 fra 1993. Så den skal vi have kørt lidt rundt i, frame roam lidt rundt i dag, og derefter så er der selvfølgelig også en helvedes masse nye små challenges, som giver en masse points. Der er racerløb, der er ting og sager, der kommer til at give biler, der er en masse ting, som kommer til at give closing, der hører til, hvad hedder det? Juletemaet, som ligesom er i den her, hvad skal man sige, højtid, vi jo nu går ind i. Der er også kommet en ny måned challenge, det kommer med de her series her, når de skifter, og der er de sædvanlige uge challenges, sådan noget som eliminator og lidt forskellige fototing og sådan noget. Men jeg tror, det vi har tænkt os lige at starte med, det er lige at gå ud og kigge om den her Nissan her, om det er en af dem, vi har i forvejen. Har vi fået en ny bil til collection? Nå ja, det er jo den, vi lige har købt. Jeg skulle også lige til at sige, hvor fanden kommer den lige fra? Lad os prøve at se her, vi skal under Nissan, N-I-O-N, Nissan, og så er vi altså i en 240 fra 19, jeg faktisk ikke huske, hvor fanden det var, 1993, den har vi faktisk lige her, joink, lad os lige get en car på den, og så lad os bare lige køre, bare lige en enkelt meter i den, fordi så klarer vi nemlig første ud af de 4 stages, der er, og så kan vi lige se, hvad den næste den er. Dagen dag har været noget eventful, og det har den været, fordi, som I nok har set i de tidligere videoer, for I ser selvfølgelig mit Forza-content hver eneste dag, dag kl. 14, så er det i dag, vi har været ude og hente Anton. Det er i dag, vi har været ude og få fat i vores nye doge, vores nye lille woofer herhjemme, og han klarede det sgu rigtig godt. Han var lige en lille smule ked af selvfølgelig at blive joinket ude fra sin mor og sin far, men I guess det er lidt sådan, det er. To ting, om vi prøvede at sælge. Ingenting af det har solgt, kan jeg se. Tror også, det var nogle af dem, så vidt jeg husker, så var det lidt nogle håbefulde salg, vi prøvede at fyre af der. Vi har åbenbart også lidt wheelspin i overskud fra sidste gang, så lige prøve at se, om vi kan åbne et eller andet lækkert her til start med. Det kunne da have lige have været sådan en McLaren Speed Trail der, men nope. Det skal vi ikke have lige nu. Den kommer ikke her lige nu. Yep, den er klaret den første, så vi er kommet til toren. Det er upgrade for extra power and push your Nissan til at køre 195 miles per hour, så det vil altså sige, åh, det er et svært regnestykke, det er vist 1,6 man ganger med der, så jeg er lidt i tvivl hvor meget det er, men det er cirka 300 km i timen, så vi skal altså have givet den her bil her noget power, den skal bare have noget topspeed, så skal den ud på motorvejen, og så skal den bare have lov til at jern igennem, så lige prøve at se her, fine tuning, der er nok andre end mig, der har lavet tuning til den, 365 er topspeeden på den her. Det er nok mere end rigeligt faktisk, for at være helt ærlig. Der er ikke nogen grund til sådan at overtune den helt vildt, fordi hvis det er, at vi skal bruge den til et race, så vil vi bare skulle retune den igen bagefter. Når det så er sagt, så 900 point, det er nok at overtune den rimelig groft i forvejen. Men endnu en gang, lad os lige hurtigt forklare det her. Lad os lige hurtigt prøve at se, om vi kan ramme
et eller andet spot, hvor vi kan komme op og køre over 175 km i timen, eller 175 miles per hour, er det, jeg mener. Jeg er faktisk lidt i tvivl, men er der kommet en ny løb? Er der kommet en ny løb? Jeg synes det ikke, der plejer at være et løb her, lige når vi kommer ud. Der stod også new på den. Det kan godt ske, at den altid har været der, så er jeg bare dum. Der er også kommet en eller anden form for Christmas event. Horizon Wonderland, eller hvad? Jo, Horizon Wonderland, det kunne vi også godt lige køre ned og kigge på. At some point, lige se hvad det er for noget. Høj. Men først 300 km i timen i den her bass her. Så prøv at se, om det er noget den kan. 200 var rimelig simpelt, i hvert fald 220 også rimelig simpelt. 250 faktisk også rimelig, ja 275 faktisk også. Okay, 300 det var faktisk virkelig ikke noget problem. Og der kan man bare se, den er bare klaret allerede. Lad os lige hurtigt nappe den næste også. Det er Feeling Accurate Angles. Might delete later, earn 10 ultimate drift skills. Vi skal have ultimate drift skills i den her bil her. Vi skal altså smække den rundt. Og så skal vi håbe på, at vi kan få et ultimate drift skill. Og det handler altså om at lave et rigtig, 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 rigtig langt drift. Ikke nødvendigvis lave flot drift, men vi skal have awesome e-drift. Ah, den var kun awesome den der. Oh, no, den kom der. Ultimate e-drift. Jeg ved ikke helt om e-drift det tæller som almindelig drift. Det tror jeg det gør, men jeg er ikke sikker. Nu prøver vi i hvert fald lige at nappe nogle stykker her, så må vi lige se hvad den siger inde i questloggen her bagefter. Ultimate e-drift var der der. Ultimate R. Og lad os lige hurtigt prøve at se her. Det var i hvert fald to af dem. Lad os lige hurtigt se om det skal være almindelig drift, selvom det godt kan være e-drifts. Der står 0 ud af 10. Det er helt almindelig drift. Så bliver vi nok nødt til at smække den op på motorvejen, for at være helt ærlig. Og så give den godt med gas, og så ligger swing lidt fra side til side. Det tror jeg er det bedste. Bare give den noget god gas, og så køre op og ned af motorvejen. Det er også sådan, vi som regel farmer vores mastery points. Det har der ikke lige været tid til i dag. Jeg blev også nødt til, ikke i går, at record Forza, men for to dage siden at record dobbelt afsnit af Forza, sådan at jeg ikke missede en upload dag, fordi at vi skulle ud og hente Anton. Det var altså noget tidligt i morges, at vi skulle afsted. Eller det er det jo ikke rigtigt, men det er tidligt for mig, og derfor blev jeg altså lige nødt til at fikse døgnrytmen. Sørg for at jeg ikke sover over mig, for det havde været noget pinligt, hvis man sover over sig, når man skulle ud og hente sin hund. En meget pinligt i hvert fald. Jeg tror vi fik en enkel, en enkel ultimate drift, medalje der. Awesome e-drift får vi der. Det er jo ikke det, vi vil have. Vi vil gerne have de helt almindelige drifts. Awesome drifts, ultimate drift. Oh, vent. Er det fordi, at jeg... vent. Det kan godt ske, det er fordi, jeg kører galt. Nej, vi har tre af dem. Vi har tre af dem nu. Det kan godt ske, at vi ikke lige skal køre galt på den måde her, men... at vi i stedet for lige skal booke dem og være 100% sikre på at få fat i dem. Det er lidt en af de her ting her. Det kunne godt ske, at vi bare egentlig skulle begynde bare at køre lidt rundt til nogle af de her andre challenges, vi gerne vil have lavet i dag. Fordi jeg tror som sådan egentlig, at det her med sådan at få awesome drifts og sådan noget. Bare man har en lille smule fokus på det. Ja, okay, det er ikke selvfølgelig noget, man kan vælge det der. Hvis man har en lille smule fokus på det, så er det altså noget, der kommer lidt af sig selv. Bare ved sådan at køre, og så bare give god gas en gang imellem. Så får man altså ikke nok med at få en del drift, men man får også en del ultimate drift. Okay, jeg kan ikke finde ud af noget som helst lige nu åbenbart. Så lad os i stedet for gå ind og prøve at finde ud af, hvad det er, vi skal i dag. Og lad os prøve at starte med den her måneds challenge her. Den plejer som regel at være altid rimelig fun. 2,2 km circuit. Vi skal time to beat 4 minutter. Det lyder meget langsomt for 2,2 km. Det burde være sådan noget 1 minut, eller sådan noget i den stil. Men det er selvfølgelig den her bil her. Det er en Back to the Future car, tror jeg det her. Så det er ikke sikkert, det er den hurtigste bil i hele verden, men hvis bare vi skal rulle den her bane her på 4 minutter, det burde altså virkelig ikke være noget problem. Overhovedet ikke heller ikke. Så er ikke engang, der er rigtig andre på banen end mig. Det er der sgu heller ikke. Okay, jeg ser hvorfor, at det er 4 minutter. Den her bil her, den er officielt meget, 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 meget langsom. Vi kører imod en eller anden form for ghost. Så det er nok en eller anden form for time trial, vi er ude på. Nu når vi lige får ramt time trial-snakken, så er det. Men til at recorde det her jo, har det været onsdag. Så det bliver torsdag i morgen.
hvilket betyder, at Formel 1's første practice, første og anden free practice, kommer til at være på Abu Dhabi. Og jeg sad lige i dag og kiggede lidt på det. Det er jo til dem her, der følger med i Formel 1, sikkert en virkelig, virkelig, virkelig spændende weekend for første gang i, jeg tror, enten så var det for første gang i 47 år, eller så var det for første gang nogensinde, at der er to kører, der har lige mange point, der går ind i aller sidste race. Og det er altså også meget, meget, meget sindssygt, at de har lige præcis det samme antal point. Fordi de får sådan 25 point for første og 16 for anden eller sådan et eller andet. Så det er kæmpe store pointforskelle, der bliver sat ind på kontoen, når det er, at de kører de her løb. Altså at de på en eller anden måde formået at være 100% even, når de går ind i sidste løb. Jeg ved ikke, hvordan fanden det er gået til, men det er altså gået til på en eller anden måde. Og der har vi første free practice i den her weekend her. Eller ikke i den her weekend her, i morgen. Eller det er jo så ikke engang i morgen, det er så i dag, når den her video her den kommer ud. Så senere i dag, der er der første free practice. You beat the man, collect the reward. Yep. Der er ikke noget der, det skal bare hurtigt klares det her. Det kunne godt ske egentlig, at jeg lige burde close the door. Når vi har Anton, så kan han godt nogle gange have lidt, han godt have lidt svært ved sådan at, hvad hedder det, falde til ro, hvis der sådan er for meget larm i hytten. Men nok heller lige lukke døren, sådan at han ikke lige pludselig vågner, fordi han er sgu lige faldet til søvn. Eller ikke lige faldet til søvn, han sov en del tid, men det var en ret stor, eventful dag for ham. Så jeg kunne forestille mig, at han var ved at være sådan kind of træt. Han har det også en lille smule svært ved, hvor varmt der er i vores hus, fordi han har boet over i sådan en hundegård, nærmest sådan en stald, man har til heste. Og der er der nok noget koldere, end der er her. Så han sådan en pels, eller hvad man skal sige, den er sådan udviklet sig til noget helt, helt, helt andet, end hvad det lige er. Det var altså de første 4 point, og vi har 3 point for den her Forza Horizon Tour. Det ved jeg sgu ikke lige, hvorfor jeg har egentlig. Det har jeg bare fået. Så vi har allerede 7 point. 7 point imod de 25. Lad os lige hurtigt prøve at se, hvad der ellers er af ting og sager, vi muligvis ville kunne lave. Der er 10 point og et elf outfit for The Trial her. Lad os bare queue op til The Trial. Så vil I huske The Trial, så er det en af dem, hvor at er det den, hvor man har 6 teammates, og så får man 100 point for hver mand, man overhaler. Det mener jeg, det er, men jeg er ikke sikker. Det kan godt ske, at jeg fejl. I mellemtiden, så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan ramme nogle ultimate drift skills, men dem kommer jeg nok næppe til at få herinde i byen. Så skal jeg godt nok være den største boss på bloggen, eller hvis jeg kan lave drift skills inde midt i en by. Der er sgu ikke nok plads sådan rigtigt. Man skal som regel bruge en del mere plads til at lave de her drift skills der. Jeg fik lige suget et eller andet, ikke noget hvid pulver op, men jeg fik suget et eller andet støvkorn eller sådan et eller andet op i min nose, lige da jeg skulle lukke døren, så nu har jeg den bare til at ligge og kilde på undersiden af næsen. Det er sagt under noget træls. Der er ikke noget værre, end når man lige har sådan en kilden fornemmelse, hvor man ikke rigtig føler, at man sådan kan gøre noget ved det. Det er det faktisk nok. Det er faktisk nok den værste form for tortur, altså det er udover sådan en rigtig tortur i den her verden her. Så igen, så at blive blueballet eller at blive blackballet, hvad fanden det hedder, det er sabrummer heller ikke rart. Nu når jeg tænker mig om, så tager jeg lige hurtigt den, jeg tager lige den statement i igen. 10 sekunder til lige at fortælle mine teammates, at jeg er ready. Men så faktisk de får Young Anton op på siden her. Jeg skal nok lave en video, hvor I kan få lov til at se ham. Hvis ikke I har set ham nu, så vil I nok kunne gå ind på min Twitch og finde en klip med ham. Men indtil han lige sådan falder til rette og sådan noget, så gider jeg ikke lige være that guy, der lige stikker sådan et kamera op i ansigtet på. Og jeg giver ham lige en lille smule frihed, indtil at han lige, you know, finder sig til rette. Jeg har ikke tunet nogen af de biler her. Vi tager Forden, og det tror jeg var, jeg nåede lige at se til allersidst. Der stod altså en topfart på 4,4. Og det er ikke kilometer i timen, men det er sådan ud af 10. Der er der altså 4,4 points i topfart. Så det vil sige, at topfarten er højst sandsynligt ikke eksisterende. Om vi håber, at Red Bull kan give vinger, fordi den her bil her, den kommer ikke til at give nogen som helst vinger, det er helt sikkert. Ellers en meget fin bil. Jeg kan godt lide de der, den måde, de har lavet de her trucks på. Altså det her, det er jo også en truck, uden sådan rigtig at være en truck.
Den har sådan siderne om bagpå, som om den skulle være sådan ladelig der, hvor dækken er. Men der er ikke noget fucking gulv. Eller, ikke gulv. Der er ikke noget, hvad hedder sådan noget. Der er ikke nogen bund. Hvad er det dog, jeg gør imod? Jeg bliver snart nødt til at få stylet min mand. Altså, når jeg spiller det her online her, så er jeg bare that guy, der står uden overhovedet og har stylet min mand. Men nu håber jeg ikke, at jeg kommer ind i en lobby, hvor alle har tunet deres bil, fordi så bliver vi nok lige nødt til at installere. Okay. Ingen har rigtig tunet deres bil. De har godt nok nogle flere points end mig, men det er nok ikke sådan, at jeg ikke kan følge med. Vil jeg tro, i hvert fald. De har boostet den op til 700 point. Den ville nok godt kunne boostes endnu længere op, men det er fint nok. Vi er kun 50 point bagud. Men tunet, det gør nok alt andet lige, at deres bil er noget bedre. Men vi må håbe på, at vi kan følge med. Ellers så må vi håbe på, at holdet det kan carry. Lad os være helt ærlig, det sidste det kommer nok nemt til at ske. Det ved jeg ikke lige, hvornår det sidste skete, holdet det kan carry. Jo, vent. Det skete det egentlig sidste gang, vi kørte det her, så vidt jeg husker. Var der ikke et hold carry der? Det mener jeg sgu da egentlig, der var. Nu har jeg lige tænkt mig om, her kunne jeg godt lige savne lidt acceleration. Så det er lige før, at der er en mand, der overhaler mig over mig der. Så langsom er vi altså her. Contemplating op i mit hoved. Er det nu her, man trækker stikket hurtigere og siger, ved du hvad, vi bliver nødt til at gå ud af tunen og så bare prøve igen? Eller tror man på holdet, de kan køre den hjem? Fordi jeg kommer ikke til at få meget mere end 6. når vi ikke har en hurtigere bil, det her. Det er lidt en hasracer, vi er ude i. Vi er ude i en hasracer. Vi kører imod Ferrari, Mercedes, Red Bull, McLaren. Vi skal køre ubegribeligt godt for at have en chance i den her. Og det her, det er altså ikke lige... Det sving, det sagde jeg ikke lige. Jeg har tænkt mig at køre ubegribeligt godt i det løb her. Jeg tror, at vi prøver at køre videre her. Ud fra at jeg lige kan se, at vi faktisk har 1600 point. Nej, det gør vi ikke. Vi quitter. Vi quitter, fordi at vi skal lige have opgraderet bilen først. Bilerne, hvis de ikke er tunede, og man kun kommer imod tunede biler, så er det sgu ikke rigtig sjovt at køre. Let's be honest. Men nu har vi bilen. Vi ved, hvad for en bil det er. Så lad os bare gå ind i home. Smut tilbage hjem. Så prøv at se, om vi ikke lige kan finde en tuning setup på de her 700 point. Gerne et. Jeg tænker, at et, hvor accelerationen især kommer op af, det kunne være rigtig, rigtig, rigtig godt for den. For eksempel den der 7,3, 7,7 i acceleration. Handling går lidt nedad, topspeed går lidt nedad, men det er nok næppe topspeed, vi kommer til at lege med på de baner her, kunne jeg forestille mig. 20.000 credits kun for at få den her upgrade her, så det er altså heller ikke noget, der kommer til at koste os super duper møg. Pas lige med, at vi lige kan få queued os igen. Nå nej, det skal jeg gøre ind i festival playlisten, det er rigtigt. Må jeg nok heller lige få gjort med det samme, sådan at vi kommer til at sidde og vente et 10 år på det. Og så hvis vi lige er mega heldige, så popper queuen bare lige med det samme. Åh, det gør den desværre ikke. Der er lige 2 minutter, hvor vi skal vente. Så kan vi måske lige nå at skifte tilbage til den anden Nissan der. Og så måske lige nå at lave en enkel Ultimate Drift, eller måske 2. Så vi er virkelig heldige. Lige være lidt effektive med tiden her, mens vi venter på, at den anden queue den popper anyway. Hvor har vi den henne? Den har vi her. Joink. 1 minut 30, tror jeg vi har, eller sådan noget. Vi kommer bare lige 1 minut 15. Vi kommer lige til at prøve at se, om vi bare lige kan nappe sådan en enkelt her. Det bliver nok bare lige ved at slinge lidt fra side til side. Det der, det er altså Great E-Drift, men jeg tror ikke E-Drift, det hvad hedder det? Det talt til den her challenge, desværre. Det skulle være helt almindelig drift. Og det forskellen på et E-Drift og et almindeligt drift, det er, du kan sådan force drift i gang ved at, ved at trække håndbremsen. Det er altså et E-Drift. Men hvis man sådan bare svinger den lidt fra højre, og så lidt til venstre, og så lidt til højre, så kan man altså også få gang i et helt almindeligt drift her. Der var et ultimate drift der. Det var den enkelte i hvert fald. Må ikke det der også er et ultimate drift? Kan vi smide den over her måske og få et ultimate drift? Yep, det kan vi. Please ikke sige, at jeg mister mine points her. Åh, det gør jeg. Fik jeg dem alligevel måske? Ja, det gjorde jeg. Jeg har 6 ud af 10 nu. I stedet for 4 ud af 10, så har jeg 6 ud af 10. Jeg kan måske lige nå at lave en enkelt mere. Prøv virkelig at få den sat i gang. Med driften her. 10 sekunder. Der kommer forsøget. Great drift kun, synes jeg så. Great drift igen. Jeg er ready. Ready checket. Jeg tror kun det blev til en great drift, men det er også fint nok. Det må vi klare i på vej over til nogle af de andre events. I hvert fald, nu skal vi i gang. Vi skal gerne have mere greb i banen. Vi skal gerne
mere fart over feltet nu med vores nye opgraderede Ford. Jeg burde måske faktisk lige gå ind og kigge på, hvad for nogle biler der er, man skal bruge til de her challenges her, inden at episoden starter, og så bare have dem tunet på forhånd, så vi ikke skal bruge de her 5-6 minutter på bare sidde og glo her. Det kunne også ske, at jeg bare skulle have taget en rental car nu, når jeg tænker mig om. Rental car ville Loki også have været varm. De fleste, der tager rental cars, de får sådan nogle biler, der er sådan, ikke buffet meget, men de er buffet en lille smule. Jeg synes, det er nice, der er kommet en ny sæson i Forza, det er dejligt. Nu når vi havde joinket alt fra alle festivalsplaylisterne, så var, jeg skal være helt ærlig at sige, festivalsplaylister, det er i hvert fald bedre content end mange af de der storylines der. Storylinesene kan være fine nok. Jeg synes faktisk, det er sjovt nok at være El Toro, eller hvad fanden var det? Toro Loco, det var det, han hed. Sumobryder mand. Nej, ikke sumobryder. Mexikansk wrestler ting. Jeg ved ikke engang, altså sådan en maske mand. Jeg ved ikke engang, hvad man kalder det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det sumobryder hele tiden. Det er sådan noget koreansk wrestling, halløj. Nu er det altså os, der har en af de eneste tunede biler. Så det er ikke nødvendigvis dumt. Der er en, der har en Porsche Macan RR dog. Og det lyder umiddelbart som den bedste bil i blandt feltet. Den skulle jeg lige have vidst, jeg måtte tage. Så havde jeg fandme godt nok joinket den. Okay. Men til dem af, der ikke har set de her løb her før, så det handler om, det er, at vi er 6 på mit hold, vi er 6 på det andet hold. Og når man kommer ind over målstregen, så for hver modstander, man er foran, der får man 100 point. Det hold, der har flest point, de ender med at vinde. Der bliver givet 50 ekstra point til ham, der ligger på første. Så hver gang I kan se, at jeg overhaler en modspiller, altså ikke en blå, men hver gang jeg overhaler en rød, så vil der være 100 point mere ud fra mit navn over på leaderboardet. Så det handler om gerne at få kørt sig nogenlunde solidt op. Og helt oppe i toppen til højre, der vil man kunne se, hvem det er, hvis det slutter, som vi gør lige nu, hvem det er, der vil vinde. Lige nu, der har blot hold 1300 point. Jeg ved ikke lige helt, hvordan det er en ting, fordi vi havde lige første og anden, og lige pludselig... Vi havde første og anden, eller var det anden og tredje, og lige pludselig så er det bare mig, der er bedste mand på bloggen. Nu har vi en for første igen. Nu er jeg faktisk lidt smule forvirret omkring, hvad der foregår. Fordi han er ikke kommet forbi mig. Men det kan godt ske, at der er nogle gange, hvor at især hvis sådan man misser checkpoints eller noget af den stil, så kan det godt nogle gange bugge en lille smule. Men det skulle være ham der var rigtig langt foran. Jeg tror jeg ved, hvad der sker. Det kan ske, at han har sådan en virkelig dårlig connection til her, hvor vi spiller, og så han bare hakker frem og tilbage. Så lige pludselig står han helt nede bag os, som han er nu. Og så lige pludselig så teleporter han bare op på første. Det er også lidt ligegyldigt, fordi lige nu har vi 2300 point. Så hvis bare dem, der er foran, hvis de er foran i hvert fald, hvis de bliver ved med at holde den, det ser altså ikke lige umiddelbart sådan ud. Jeg tror umiddelbart, at leaderboard er en lille smule buggy lige nu. Jeg vil tro, at jeg ligger nummer 3 i PT. Jeg tror, at det her, der er nu, det er den rigtige stilling. Jeg vil da ikke have noget imod, hvis det ændrede sig på nogen måde, men det har jeg altså lidt svært ved at forestille mig, det gør. Nu er ham der godt nok over på førstepladsen igen. Jeg er sgu lidt i tvivl om, hvad fanden egentlig lige er, der foregår. Det kunne være nice, hvis jeg lige kunne få overhalet bare en enkelt spiller mere. Men det kan jeg altså nok desværre ikke. Og han holder stadigvæk det samme spil. Ham her Konde her. Jeg er sgu lidt i tvivl om, hvad det lige foregår med ham, for helt ærligt. Faktisk så er jeg lidt i tvivl om, hvad der foregår med alle mine teammates. Det er lidt som om, at det kun er mig, der kører rundt på banen. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Lige nu ligger jeg åbenbart nummer 5. Og vi har masser af points. Men sådan lige umiddelbart, så ved jeg sgu ikke helt, om vi vinder den her. Det er lidt som om, hver gang vi kommer rundt i de sving her, så falder vi fuldstændig. Men hver gang vi lige kører over målstregen, så kommer vi til at være opgyldt. Så lad os da håbe, at når vi kører over målstregen, at vi lige får de ekstra points her. For det ser ikke umiddelbart ud som om, at vi kommer til at vinde første løb i hvert fald. 1400 point er altså alt, hvad det kan blive til lige nu. Men det skal også gerne være nu her, så lige pludselig så skifter det. Så lige pludselig kommer ham Konde, der ligger på sidste plads for os. Han kommer bare lige op på første. Det er det, vi skal bruge. Der har vi ham. Op på første med ham. Nu er det nogen, der overhaler ham. 2k points. Det bliver lidt cheesy win. Hvis vi vinder den her, så bliver det vist ikke helt fair and square. Men jeg vil tage det. Jeg vil tage det med kysshånd, hvis det er. Hvis der står finish third. Det gør det altså ikke. Der står finish fourth. Så nu må vi lige prøve at se her. Er mine teammates i mål, eller hvad sker der? Jeg er sådan en lille smule confusings. Det ligner 1-0. Det er 1-0. Jeg ved ikke, hvordan det er 1-0. Men det er 1-0. Let's go. Der er åbenbart en teammate, der var foran mig på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om de er usynlige, eller om de var bugget, eller fan det er, der sket. Men i hvert fald, så er det 1-0 blå hold. Det kan vi godt lide.
Og vi får også wheelspin, og det kan vi godt lide, især når vi får en legendary bil her. Ej, jeg prøver at knipse den ind, det er ikke godt, så får vi fandme et par nye sneaks. Den opmærksomme seer ville jo også have opdaget, at jeg faktisk, nu når vi snakker om sneaks, har fået bygget det skab, Maria hun har købt til mig for længe siden til alle mine sko, og noget af min stil til, vi skal give, og sådan noget. Så der er lidt forskellige sko og værk derovre, ikke sådan rigtig nogen specielle sko overhovedet, men bare sådan, jeg har arbejdet i en Sport 24 en gang, og i den forbindelse, der købte jeg rigtig mange af sådan nogle Kondi Sneaks-agtige sko. Jeg har rigtig mange forskellige, men igen, ikke noget specielt overhovedet, ikke noget, hvor det er nogen Jordans eller nogen, der koster flere tusind kroner. Bare helt almindelige sko. Alle mulige forskellige farver dog. Du skal gerne have nogle farver på, eller i hvert fald have nogle farver, som sådan matcher de andre farver, man lige kunne finde på og smide på en skjorte eller et eller andet. Så kunne vi lige have et par sådan par mørke sko, så lige have et par mørke bukser på, og så et par hvide sko med en mørk bukser, så en hvid skjorte. Det synes jeg i lang tid så godt ud. Det gik jeg rigtig meget i, da jeg studerede finance bachelor i Kolding, og vores teammates, det så godt nok lidt ud, som om de stadigvæk holdt stille. Men må ikke, det bare er en fejl on my end. Nu skal jeg lige med sporet ham Martin her, jeg ikke skubber ham uden for nogle af de flag her. Hvis jeg gør det, så skal han altså tilbage og hente flagene, og det betyder som regel, at man ikke kommer til at få nogle points over hovedet for sit hold. Det må vi lige prøve at undgå her. Jeg slider nogenlunde langt ud her. Ikke lige det bedste. Jeg skal også lige passe på, at vi ikke misser dem. Jeg har sådan lidt en tendens til på offroaden nogle gange at misse de her flagstænger her. Og endnu en gang, så ser jeg skud til, at jeg er forrest mand for skuden. Så er spørgsmålet, om jeg er forrest mand for skuden, eller hvad det er, der sker. Nu er jeg i hvert fald over som toer. Er det en teammate, jeg har der? Det er det da. Fantastisk. Men altså, hvis der ikke er nogen af mine andre teammates, udover ham Martin her, der har tænkt sig at lave noget som helst i det her løb her, så også at der er noget skidt ud, det skal jeg da være helt ærlig at sige. Når det så er sagt, så vil jeg også sige, at vi havde ikke fortjent at vinde før. Så Loki at tabe den her, det ville da kun være fair på alle måder. Men så igen, så er en 2-0, det tager jeg. Og så tager jeg da den bilpræmie, der lige er for det. Der er det uforskammet, det vil jeg da gerne indrømme. Jeg tror ikke, det ser ud til, at der er nogen af dem nede bagfra, der sådan rigtig kører. Det ligner altså bare, de har solidt placeret sig på sidste pladserne. Det ligner ikke, de ligefrem er på vej op igen. Så det er bare mig og Martin, der kører 1000 point hjem her. Og så er det nok desværre bare slet ikke nok til at vinde. Her slider jeg da fuldstændig ud. Det bliver da ikke 1000 point til mig. Jeg skal tilbage ind og hente den checkpoint her. Kommer jeg i hvert fald til at tabe tøjet på. Taber jeg også for jer? Det gør jeg. Får den igen dog. Men det er altså 100 point. Så nok ikke ville have gjort den helt store forskel. Finish line er heroppe, så det er ikke noget, jeg når at vinde tilbage igen. Der er altså ikke andre end mig og Mr. Martin her, der kører. Så må vi se lige pludselig. Jeg synes lige, vi havde 1600 point. Undskyld, hvad er det, der sker? Kan jeg på en eller anden måde komme ind nu, og så står vi og vundet? Finish fourth? Ja, det var også det, jeg blev. Nej? I'll take it, man. I'll take it. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker, men det er en 2-0 til det blå hold, og det betyder, at vi får ikke nok med, vi får de 10 point til, til sommerseriesen, til series 2 seriesen, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men til sommerseriesen, vi får altså også en little ny bil, tror jeg, eller hvad fanden var det, der var som prize for at klare den her. Det må jeg lige gå ud og kigge på. Det var fandme da lækkert. Det lignede ikke, vi havde tænkt os at vinde på en dødt tidspunkt overhovedet, men det fik vi altså gjort alligevel. Lad os lige hurtigt gå ind og se, at den er, rent faktisk er klaret, bare lige for at være sikre. Det er den. Den er blevet guld. Verdensklasse. Det er elf outfit, det vi fik. Så det er altså ikke ligefrem noget, som vi bliver super glade for, vil jeg tro. Vi kan få et elf outfit, en elf hat, og så er der en red nose reindeer lige herover. Så dejlig ting, man kan få fat i her. Det er helt sikkert. Jeg kan se her, der er der en Mustang. En Ford Mustang fra 1969. Og den tror jeg også rigtig gerne, jeg vil have fat i. Det er altså en Ford med max 900 point. Eller med præcis 900 point, vi skal have fat i der. Skulle det være en muscle car eller noget? Nu bliver jeg lige nødt til at kigge en ekstra gang, bare lige for at være sikker her. Fandt man der? Nope. Jo, en Ford Mustang skal det være. Må ikke være en...
almindelig Ford. Så lige prøv at se her. Ford. Så skal det være en Mustang. Det kunne være sådan en som den her Shelby her, vil jeg tro. Se hvad vi ellers har. Mustangs. Det her nede, det er en Mustang, men det er en driftbil. Det skal vi helst ikke lige ud i. Der er en Mustang her. Tror jeg ikke rigtigt, vi har flere Mustangs. Der er en oldgammel Mustang her. En mere, der fandme fra før jeg blev født af. Sikkert fra før alle, der ser den video, har blevet født. Jeg kan ikke lige finde en, så jeg tror, den her Shelby her. Men går det overhovedet som Mustang, det der? Men det var ikke den. Det var den her. Mustang Shelby GT500. Jeg tror, det er den, vi napper. Kommer ind i den bil, tager den lige tilbage til shoppen. Sørger for at få den upgraded til 900 points. Sørger for, at jeg vil tro acceleration. Muligvis også top speed af, hvordan det lige så ud af banen, den lige lå. At vi skal have det lidt op af. Hvorfor kan jeg ikke finde boost overhovedet? Det er fordi, at jeg ikke er taget hjem endnu. Det er det. Mange af jer siger, at man sagtens kan boost ude på vejen og ændre tunen på bilen. Men I kan finde ud af det. I will rigtig gerne. Acceleration 10. Det er måske lige crazy nok. Jeg tror lige, vi tager den her. Det er lidt bange for med de her muskelbiler her. Det er altså nogle gange, hvis du bare smækker acceleration 10 i, og så bare en masse top speed, og sådan, så har det så mange heste, og den har så meget power på bagdækkene, at det bare bliver brrrr, og ikke særlig meget fremad. Det sker rigtig, rigtig, rigtig tit med de her biler her, føler jeg. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor det er sådan, men det er bare sådan. Lad os tage en fast travel derop. Vi mangler stadigvæk lige at lave et par drifts, men det må lige blive i næste episode. Der er jo også masser af tid. Vi har 6 dage til at ramme den. Se, vi har et løb der, og løb ned på den anden side af mappet. Super fint. Lad os bare starte med den her. Det er en lang sprint. Vi må bruge den her. Den var altså sat ind som en af de biler, man må bruge. Okay. Men der er en, der bruger den der driftbil der. Er han helt crazy, eller hvad? Det er jo, seasonal event det her. Det betyder, at difficultyen er låst på den, der hedder highly skilled. Hvilket er det spæres værste, eller så normalt. Så er det, det anden sværeste, vi kører. Derfor forventer jeg ikke det helt store for botsene i det her race. Det har jeg bare tænkt mig lige at få af banen, inden det her løb her starter. Og man, hvis det er første gang, man sidder og ser Forza, tænker, hold op, det er godt nok et løb, der er noget nemt, det her var. Så er det altså fordi de her, i de her runs her, hvor det er seasonal events, der låser de, der låser de difficultyen. Jeg har jo sagt før, at jeg synes, det ville være smartere, hvis de i stedet for at låse difficultyen, bare lavede et minimums difficulty. Sådan at vi siger, okay, det her, det skal du klare på minimum highly skill, men du må gerne spille pro, eller unbeaten, eller expert, eller hvad fanden det hedder, det er længere op. Vi skal lige lidt tilbage her. Der var lige en kat på vejen heroppe. Ser den lige i hjørnet der. Nu er den fandme der væk. Nå, det var sgu da mærkeligt, egentlig. Nå, altså, det var lidt en skam. Jeg havde ikke tænkt mig at spole tiden tilbage, men jeg synes lige, I skulle se den kat der. Der var slet ikke nogen kat. Det er nok bare mig, der ser syner. Sådan det er jo. Uheldigt. God brems her. Jeg havde lige en okay defend. Og nu kommer vi ud på langsiden her. Jeg ved ikke, jeg tunede ikke min bil efter sådan en rigtig top speed, men det virker ikke til, at vi rigtig falder bagud. Så det er heller ikke sikkert, at de andre har gjort det. Bilen virker til at håndtere noget godt egentlig. Den er rimelig livlig i hjørnerne. På trods af, at vi altså rammer sådan en sving her med 300 km/t, så virker det til, at selvom at jeg bare giver absolut bundgas, så virker det ikke til at være noget problem for den. 62% i løbet, det går fandme stærkt lige nu. Nice, rammer faktisk den der fint. Cutter lige en lille smule af, lidt frem med pizzaskæren, lige ud og lave en lille sugeline. Skal lige et af hjørnene fuldstændig over. Men jeg kan se Anton, vores lille hundvalg. Han lige har fået vrælt af sig selv ind i vores stue igen. Han har nok lige været ude at tisse. Det var fandme egentlig længe, de var derude. Hvad sker han bare lige at skulle køle sin krop lidt? Jeg ved ikke lige helt, hvad vi kan gøre, for at han skal have det lidt koldere. Jeg har slukket gulvvarmen overalt, og der er ikke så varmt i vores hus igen. Vi er nok en af dem, der har et lidt varmere hus. Sådan en gennemsnittet, men jeg tror bare, det handler om, at
han også lige skal smide pelsen måske. Jeg tror sådan noget, de vender de sig helt automatisk til. Jeg tror bare, han smider lidt, en lille smule pels. Nu begynder han at fælde helt vanvittigt, men sådan det er jo. Det er ikke noget at gøre ved. Det er jo trods alt noget, man har sagt ja til, når man får en golden retriever. Verdens klasse første løb her. Ikke noget problem. Og vi spawner lige oven i det andet løb, gør vi ikke? Der er ikke ret langt over. Nope, det er lige hernede. Lige tage en tur. Jeg tror faktisk, det er på de veje. Er det ikke på de veje, vi har kørt? Tror jeg, det er. Ikke nogen problemer i det første løb. I hvert fald 20 point til os. 16 point til anden. 14, 12, 10 og så videre. Hele vejen ned til, at der er nogen, der slet ikke fik point i første løb. Men vi er godt foran. Det plejer heller ikke at være noget problem rigtigt at vinde de her seasonal championships. Det plejer at være to wins og en anden plads. Og jeg vil sige, at de gange, hvor vi har nappet andenpladsen og sådan noget, så er det fordi, jeg lige har prøvet at køre med næsen. Eller lagt hjernen, eller glemt at tage armene på, inden løbet det rigtig startede. Og det kommer sikkert også til at ske i den her. Det er som om, koncentrationen holder ikke til det. Koncentrationen, den holder ikke til så nemme raceløb så mange gange i streg. Det gør det bare ikke. Men lad os prøve at rulle ind til den her, og prøve at se, om det kunne være noget, der kunne give os en lille smule challenge. Når vi har fået en rigtig, rigtig god start på det her løb her. Jeg håber ikke, vi har den der Ford Mustang, by the way. Den der Mustang 69 der, hvis vi ikke har den, så kan det altså være et rigtig godt fund at få i sidste eller venstre, fordi det kan godt være en af de biler, der er en del penge værd, eller i hvert fald ikke nødvendigvis en del penge værd, men koster en hel del at få opkøbt, og det kan det altså være, fordi mange af de gamle biler godt kan være ret svære at få fingrene i. Så jeg ikke ud til, at vi har den bedste launch i hele verden, lige her til at starte med. Der virker til, at alle de andre, de stort set har bedre biler. Så kommer der altså svinger, og jeg lige kan låne lidt indersiden, lige prøve at se, om jeg kan create en shoot line. Jeg skal lige presse lidt her. Verdensklasse. Gik lige fra 9. til 5. Så lige hurtigt rundt her. Det var lige ved at blive rigeligt. Det bliver måske rigeligt. Slider ud i det ene sving, slider ud i det andet sving. Det er altså ikke sådan, man vil have raceløb. Så der er lidt mere kontrol over det her. Så vi hellere ramme lidt bremse i stedet for. Jeg har ikke set det her. Det var sådan en 90 grader sving. Vi må lige ned en tur i floden her. Og op igen. Så gik vi altså lige for at lægge anden til at lægge 10. Men det var først anden tredje, jeg tog med mig. Eller jeg lød selv på tredje, så det var først anden, jeg tog med mig. Så må ikke vi kan... jeg tror godt, vi kan køre den op her nedefra. Det er et lidt håbefuldt race det her, men nu prøver vi lige ikke at bruge vores rewind. Jeg havde ikke lige set det 90 grader sving heller. Ham her, han kommer til at miste checkpointet. Det er sgu ærgerligt for ham, hva'? Kommer han til at forsvinde fra banen af lige pludselig. Yep, der var han. Der var lige gablet faktisk lidt på, at han forsvinder sådan, at jeg ikke fik taget min topfart på ham. Og i 50% lige i mappet. Jeg skal faktisk lige tryhard en lille smule her. Jeg kan se første dog. Det er ikke fordi, at der er slået et hul eller noget. Men vi skal helst ikke blive 8. eller noget i den stil. Så kan det godt ske, at det her championship lige pludselig er vidt åben igen. Må ikke, vi godt kan hente lidt. Det er bare et enkelt af de her sving her, som botsene de overvurderer, hvor meget de behøver at bremse i. Og så kommer vi altså flyvende forbi. Det er lige præcis her. Så har vi lige 90 grader sving her. Yep. Nu er vi altså lige inde på 6. her. Vi er lige der, hvor det ligger rigtig, rigtig, rigtig godt til. Og jeg tror, jeg kan se et sving. Det hårde venstre sving, der kommer derover. Eller ikke hårde venstre sving, men det venstre sving, der kommer der. Der kommer vi til at gå fra 6. til 3. Pres lige ham derud lidt. Det er her, jeg tænker, at vi skal tage nogle mennesker. Nu. Jeg fik taget mit fart af. Vi rammer 3. pladsen alligevel dog. Jeg tror godt, at vi kunne have kommet endnu længere op. 20% løbet tilbage. Kan vi nå at komme hele vejen op? Please! Jeg fandt mig også fart på derop. Det bliver man nødt til at give dem. Det er måske lige oversat nok det her. Her bliver vi lige nødt til at låne en rewind på trods af, jeg sagde, at jeg ville lade være. Jeg tror ikke engang, at det sådan er så oversat igen, det jeg har gang i her. Så bare tøn lidt bedre ind i svingen. Den skal have noget i vonden nu. Jeg har lidt hurtigere acceleration, mener det. Men er det nok? Jeg tror ikke, jeg har nok vej. Nej, jeg ville have fået anden, men jeg havde simpelthen ikke nok vej op til. Og så lige pludselig, så er det sgu ikke at vi fører championshipet mere. Med mindre, at det var dem, der vandt, eller blev nummer 2 og 3 sidste gang, som vi kørte frontalt af banen. Det var det altså ikke. Vi ligger kun del første efter de første to løb, så vi skal altså bruge en sejr i den sidste her. En sejr for at lukke det hele. Og der er for langt herned til, at jeg magter at køre ned. Så den skipper vi lige. Det er lige en quick skip. Hvis man kunne tænke sig at skippe, ligesom jeg kan her, så skal man have det hus helt ude til venstre på mappet, der hedder
Buena Vista eller noget i den stil, og så har jeg fundet alle fast travel bossene, så fast travel for mig, det er completely free, det er totalt og lidt gratis. Det sidste løb, Yale the Boss hedder løbet. Den her gang kan vi nok ikke lige glemme, at der er 90 grader sving, og så kører folk i åen. Det går sgu nok ikke. Endnu en gang er det ikke et circuitløb, sådan, hvor vi skal laps. Det er lidt sjovt. Det er også blevet wet season igen jo, kan jeg se. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan er Forza bare programmeret. Om sommeren, så er det wet season. Det kan godt ske, det er bare sådan, det er i Mexico. Det ville være lidt mærkeligt, hvis det var det, men what do I know, man? Der er nogle gange nogle lidt specielle steder på den her jord her. Hold bremsen i det sving her, det gør jeg også. Jeg kunne godt have gået efter den inderside der, jeg valgte lige at lade være. Lægger mig ind i slipstrømmen. Jeg ved ikke helt, om det er noget, der virker i det spil her. Indersiden her, pas på, at jeg ikke slider så meget ud, at jeg mister kontrol over bilen. Det er okay reddet, det der, det er faktisk ikke helt dumt. Lige nødt til at bremse op til, der var vi lige ved at slide igen. Der er så meget kraft i den bil her. Den vil så gerne ligge en rigtig hurtig dagsorden. Det er fandme svært at få alt det kraft fra baghjulene ind i rent faktisk at få bilen fremad. Slide lige ind foran tredjepladsen her. Så har vi selv tredjepladsen. Det er sådan, det fungerer. Hvis man overhælder tredjepladsen, så ligger man på tredjepladsen. Den tror jeg, den far joke, den tror jeg alle sammen vi på et eller andet tidspunkt i vores liv har mødt. Og her nu, når vi overhælder førstepladsen, så ligger vi på førstepladsen. Sådan. Godt at se. Show off, fik jeg lige. Det er første gang nogensinde, jeg ser den skill. Det er faktisk ikke en, jeg har set før. 60% i løbet. Og det her, det er faktisk... Botsene har været, nu siger sværere, end jeg lige havde regnet med. Det plejer ikke at være så svært her. Det plejer sådan at være, når det er highly skill, så plejer det virkelig ikke at være noget specielt. Så plejer det faktisk at være rigtig nemt, for at være helt ærlig. Heller ikke, at jeg tror, at der kommer nogen slinger i valsen her. Kæft mig, altså... Det er ikke en god bil at køre i, det er det ikke. Det er en udfordrende bil at køre i, men når du lige rammer sådan, et godt drift. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke kaster her. Er jeg i gang med at kaste? Jeg er i gang med at kaste. Det er ham, der ligger først, ham der. Jeg bliver lige nødt til at låne den side. Joj. Så lige tilbage på første. Jeg mistede lige første et øjeblik. Men når man lige rammer sådan et sving, hvor den sådan, hvor bagenden svinger ud, hvor man virkelig bare drifter hele vejen rundt i svingen, og så man bare lige får countersidet på det rigtige tidspunkt, hvor man bare rammer et flot drift rundt i et sving. Det er altså noget af det mest tilfredsstillende, man kan gøre i nogen bilspil overhovedet. Lige sådan en her. Ja, så lige med lidt mere fart på, ikke? Det bliver en første plads. Det bliver også en første plads i championshipet dog. Det er fandme godt at se. Fantastiske scener. Right? Det betyder, at vi vinder. 20 point. Yep, 54 point. Like-bane. Jeg synes faktisk, det er nogle fine baner, vi har kørt her. Fin bil, vi også kørt i. Der får vi altså 1969 Ford Mustang. Det må vi nok hellere lige hurtigt komme ind og se, om det var en, vi havde i forvejen, eller om det er en, som vi lige har fået til collection. Fordi vi prøver jo gerne at få et nyt ting til collection hver eneste gang. Nej, det var en, vi havde i forvejen, eller hvad? Nej! New car to car collection. Det er godt at se. Lad os lige prøve at kigge her, hvor var det egentlig, vi nåede til i at opkøbe alle de her biler her. Var det Ford, vi nåede til? Var det faktisk Ford, vi nåede til? Vi skippede Ferrari, og vi skippede Ford, fordi at der var mange ting, vi skulle have i de der, i sådan noget som det, vi lige har gjort for eksempel. Så lige prøv at se her, 300.000 for sådan en BMW her, jep, den joinker vi. Så er der noget, man skal købe for rigtige penge, Har vi her 300.000 mere, jep, noget, man skal købe for rigtige penge, rigtige penge. Vi har dem alle sammen nu. Man får altså, pricen, lige meget man har dem, man skal købe for rigtige penge eller ej. Det er ikke nødvendigvis dumt. To super wheel spins. Hvad? Det bliver det, vi slutter den her episode på. Jeg vil sige tusind tak til dig derude, fordi du har kigget med. Husk at smage like på den her video for de der silver leather boots. Der er selvfølgelig et spin mere, det kommer her. Sub gerne ned, hvis du tænker at se fremtidige videoer fra min side af. Jeg får lige noget legendary her, ikke? Og med den på, så siger jeg tusind tak, skal jeg have, fordi du har set den her video her. Vi ses igen i morgen kl. 14 til mere Forza.